UFO. Alle sammen, velkommen til endnu en video på den her kanal. Det er en anden baggrund. Der står Kåre. Jeg lavede en video på min kanal. Hvor man kunne stille mig nogle spørgsmål til den her Q&A. Og jeg fik sådan 9 spørgsmål, og for det første, tak for det. For det andet, her kommer spørgsmålet. Så vi skal bare komme i gang med den her video. Og jeg kan lige så godt sige, at det her det er alle de spørgsmål, jeg har fået. Jeg synes altså, der er alt for mange, men jeg tager dem alle, fordi at jeg er all in psykopat. De her første 4 spørgsmål er fra en YouTuber, der hedder Hunden.dk. Første spørgsmål, er jeg sej? Altså, du har flere subscriber end mig, så det er vel et ja. Andet spørgsmål er, hvem havde du mest fra din klasse? Ved jeg ikke. Andet spørgsmål er, hvilken pige kan du bedst lide fra din klasse? Jeg har ikke sådan noget, jeg kan lide. Altså, okay. Hvad mener du med lide? Er det sådan noget kæreste-lide, eller er det sådan veninde-venne-lide? Altså, er det hvad? Jeg forstår det ikke. Men hvis det er det der med venlige, så har jeg 2. Så er det sidste fra ham med Hunden.dk, det er pizza versus burger. Pizza. Så kommer der de her andre spørgsmål. Hvor mange er det? Det er et spørgsmål. Det er fra en anden YouTuber, der hedder Jack667, som faktisk går i min klasse. Det er rimelig griner. Her er spørgsmålet. Er du vild med gaming? Ja, jeg er fucking vild med gaming. Undskyld, jeg bandede mor. Det tror jeg, at rigtig mange af mine venner kommer til at høre de her videoer. Så kommer de andre spørgsmål her, som er fra os faktisk. For en fra min klasse, som det hedder Chico Games. Hvem er din bedste ven fra din klasse? Det er en dreng, der hedder Lasse Bo, som faktisk... Hvorfor har alle i min klasse bare en kanal? Nå, men Lasse Bo han har også en kanal, hvor han uploader Farming Simulator og sådan noget der. I kan gå ned og tjekke den nede i beskrivelsen. 7. spørgsmål. Hvem er din bedste veninde fra din klasse? Det er det samme som det der spørgsmål, det der med, hvem jeg bedst kan lide af pigerne fra min klasse. Igen, jeg har 2, jeg sådan godt kan lide at være veninder med. Nej, ikke veninder med, men venner med. I ved sikkert godt, hvem det er. Den ene det er Chico Games, og den anden må jeg ikke sige sikkert. Det her spørgsmål er fra Hugo Ting. Prøv at gætte hvad? Det er sgu også en fra min klasse. Og prøv at gætte hvad? Han har også en kanal. Tjek den ud nede i beskrivelsen. 8. spørgsmål. Hvad synes du om bøsser? Humor. Jeg har intet mod være kærester med en dreng. Må være kærester med en dreng, hvis man har været kærester med en pige, som man kærester. Et spørgsmål. Hvad er det sjoveste, du har prøvet? Det sjoveste, jeg har prøvet, ved jeg faktisk ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det sjoveste, jeg har prøvet, men hvis jeg en dag nu kommer i tanke om, hvad det sjoveste, jeg har prøvet er, så skal jeg nok lave en storytime, eller hvad man nu kalder det, et storytime. Så skal jeg nok lave en storytime med det i fremtiden. Men jeg ved sgu ikke, hvad det sjoveste, jeg har prøvet, men ja. Tak fordi I skrev spørgsmålene til den her Q&A, hashtag spørg, nej ikke hashtag, men AGA-spørg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Fordi I skrev spørgsmål, det er jeg rigtig taknemmelig for. Og hvis I gerne vil have en spørgkår 4, så kan I skrive nede i kommentaren nogle flere spørgsmål til en spørgkår 4. Og så kommer I igen højst sandsynligt med i den næste spørgkår 4. Så ja, vi ses i næste video. Hej hej.